Yeah.
og høre jer. Det næste nummer, som vi har på programmet her i dag, det handler om det her med, og I har sikkert alle sammen prøvet det, at vi møder nogle mennesker i vores liv, som udgiver sig for at være noget. Og så er de det ikke alligevel. Og vi kan så blive snydt af de her mennesker, og man kan få det her had til dem, fordi man er blevet snydt. Og vi kommer ikke så meget videre ved det, ved at vi holder os i det her had, fordi der går ikke noget ud over de andre mennesker, desværre. Og det er det, den næste sang handler om. Den hedder Wolf, og det er Wolf in Sheep's Skin. Ice.
Hvis jeg har en dum ekskæreste, brug den til det, men det handler også om til hele samfundet her. Hår nu mor. Yeah.
sidder Johnny herinde. Er der Johnny? Lidt så tror jeg faktisk, at vi alle sammen er en lille smule en Johnny. Fordi en Johnny, det er jo ham og hende, som havde en masse drømme for sit liv. Men de var altså pisse svære at opnå, så man fik et helt normalt liv. Og synes så, det var lettere at give andre skylden for, at det ikke lykkes. Altså ens kone, eller ens mand, eller børnene. Og det handler den her sang om, om Johnny.
Yeah.